for tidligt, mand. Øj, er det dejligt. Det var mødetid. Hvad er så klokken? Den er 8 om morgenen. Pis. Nå, men kom indenfor. Har Ja. Har vi ligget? Sæt dig ned. Stil lidt kamera, du. Sætter vi så. Okay, og velkommen til den her video. I dag der har vi noget slik med. Yay! Au. Og jeg skulle lige yay! Og det vi har med, det er, vi har nogle karameller. Jeg har sådan en apple vingrønmark. Jeg har den klassiske Mentos. Jeg har en tyrkisk peberslikpind. Så har vi sådan en dumle. Og så har vi sådan noget her med... Vi har ingen tvivl om, hvad det er, så det er derfor, vi ikke rigtig smager på det. Karamelstang. Og vi starter med de her mærkelige vingumminer. Det man gør, det er simpelthen, at for at få dem ud, så åbner man pakken. Ja. Jeg kan ikke åbne lortet, mand. Øj! Jeg har det, mand. Okay. Og flemmes det. Sådan gør man det. Det var nemt. Og så tager man en vingummi. Og propper den ind i munden. En vingummi. Fuck, de er hårde. Er det gode? Fuck, de er gode. Giv mig en mere. 1 til 10. 8, fordi de er så hårde. Jeg siger 9. Tag lige 2 mere til at starte med. De er jo gode. Ja. Så giver vi lige væk. Hold. Vi kigger dem lige. Ja. Så kan I se, hvor lidt det er spændende underholdning. Ja. Og den her. Det er slik vingummien. Ja. Det er... Kræfter mig træt af at tygge det her lort. Det er sgu også. 1 til 10. Fuck det, vi går videre til den næste. 1 til 10. Jeg siger 8. Jeg siger kræfter mig så. Jeg siger 7. 7. Mentos. Det er lykkeligt. Nu for helvede, hvad der sker. Det kan jeg ikke gøre for. Vær så god. Og jeg får en lyserød en. Og nu bliver det der typ. Jeg fik den samme! Giver mening. Så bedømmer vi. Er det godt? 10! 10! 10. 10. 10. 10. 20. 10. Vi siger 1 ud af 10. Så er det 10. Hæld i en saks. Er det lige meget med saks? Den her. Der er noget, der ser røret her. Ja, det er du skutter. Det er karamel der. Flødekaramel. Nå, det kan jeg ikke tage. Så river lige af. Vi tager halvdelen. I kan se papiret. Sådan der. Og sådan der. Næsten lige delt op. Sådan en flødekaramel. Er den god? Er den god? Jeg har aldrig været fan af karamel. Men den her smager sgu godt. Ja. Det er sgu en af de gode karameller. Ud til Malaco. Og alt det her, undtagen de her to, de er købt i dagligbrugen. Dagens Momio-ven, som jeg ved, jeg har en Momio-konto. Ham skal vi altid lige have op på skærmen. Og det er altså Jona05. Han bliver simpelthen dagens Momio-ven. Det er Jona05. Ja, det er ham. Ja. Lækker karamel, hvad skal jeg sige? Fuck ja. Ej, kæft, det smager dårligt.
Du går ikke i gang. Det er mig, der hedder slikpind. Du er allerede dumme. Men lige ja. Jeg er gået på kameraet. Kan vi ikke godt stoppe videoen og gøre det igen? Til igen. Du kan bare klippe din video. Ja, jo. Kan du godt finde ud af at åbne slikpinden? Jeg skal bruge rimelig meget hjælp til det. Det er fint faktisk. Og det er min. Jeg kan ikke få den op. Det kan du, så du skal bare rive det. Jeg prøvede en gang. Ja, man skulle bare rive jer. Det er din saks. En saks. Ja. Og godt bare en køkkenkniv. Okay. Du bliver der. Jeg lukker derinde. Og vi skal også have dagens mumio, som Arthur har sagt for mig af. Og det er... Hvad hedder du på mumio her? Hvad? Hvad? Hvor var det Jesper? Nå, det er en af vores gamle venner. Er den lige nu? Ja. Har du åbnet den? Nej. Jeg vil bare åbne min egen først. Jeg kan ikke se, hvad jeg laver med den her på. Og kan vi ikke åbne den? Ses. Giv mig lige saksen. Ja. Så smager vi den her dumle. Ej, det er nederen det her. Dumlen. Nu skal jeg prøve dumlen. Det er en af de gode dumler. Dumle er som regel godt, når man godt kan lide chokolade. Hvis man ikke kan, så er det pulet lort takke på det. Ej, Hvad er det? peber. Jeg har altså taget. Jeg har 2 peber ting i. Ej, hold kæft, den er dårlig. Den her dumle er fin nok. Den er lort! Ej, det er meget hyggeligt. Ej, hvor helvede det er lort. Skal ud til dumle. Ud med den her vindue. Hvad dig ikke? Skal jeg smide i skraldespanden? Bare smid nu. Ikke til dansk manér. Det virker altså ikke. Åh nej! Vi kan også bare åbne den, så du kan se, hvad der sker. What? Der står faktisk der står en taske. Åh nej, jeg er hunderad. Ja. Du hedder den her appelsinkaramel. Jeg hedder citronkaramellen. Jeg glemmer altid, at jeg ikke har nogen mund. Hej. Det kan vi meget i den sommer. Det er ikke sommer. Tyk lorten. 1, 2, 3. Det er videoen, der tager lang tid. Jeg har ikke engang hørt halvvejs. Tykker. Ja, jeg lægger lige den her heroppe. Vi kan faktisk vi har været igennem det hele i år. Har vi? Ja, men vi bedømmer lige vores karamel. 10. Og det var kraftigt, mand, hvad vi havde det her i dag. Nej, vent, jeg har slet ikke spist den her. Og det her, det er sådan en appelsin. Uppa! Og den giver jeg simpelthen... Hold kæft, det smager dårligt. Det smager... Jeg tror også, programmet er en af dem, der er 2 år gammel. Så er vi også i dag. Hej. Hej. Hov!